Velkommen til dagens udgave af Hvem er Hvem. I står her og kigger, eller I sidder nok ned og kigger på brødrene Fis. Og vi skal gætte så mange holdkammerater, som vi kan på et minut. Vi må ikke nævne deres navn, nummer, position på banen, nationalitet eller tidligere klub. Ja, og så er der jo også to SIF-legender ind imellem, og de giver selvfølgelig dobbelt, så det vil sige, at de giver 2 point. Så de er gode at få. De er gode at få, og vi har jo helt klart en fordel, mig og Fred, i og med, at jeg er på holdet. Så vi kan bare komme i gang. Ja. Tænker jeg, skal jeg starte? Med hvad? Tag op, eller? Jeg gætter. Så jeg tager op? Ja. Okay. Klar? Ja. 3, 2, 1. Han er tør. Kun det? Pasningsstærk. Brink. Ja. Lang lysthår. Søren. Vi mødte ham på vej op. Er det Frank Hansen? Er det Okke? Ja. Han er kommentator. Gode venner med Larsen. Den er svær. Ja. Okay. Jeg er væk med den. Stor røv. Fugl. Nej. Joe. Ja. Han har ondt i hovedet lige nu. K. Ja. Topfyr. Lille topfyr. Klynge. Nej. Jeg sidder ved siden af ham. Røg. Ja. Ham der er meget ung. Anders. Nej, ingen yngre. Han er høj. Ja. Ham jeg lige nævnte. Ej, så gik tiden sgu. Så det vil sige, det var Anders. Vi fik ingen, ingen legend, så. Nå, den gætter vi ikke, men der er sat med en god bunke her. Ja, der. Skal vi lægge nu op? Tør kiks, gulde. Start med gulde. Gætter vi på, at han er tør. 1 point. Så ved vi. Brink. Brink, pasningsstærk. 2 Søren. Point. Søren. Søren, 3 point. Okkemann. Okkemann, 4 point. Jesper Thyssen er gode venner med Larsen. Kig ikke. Tømmeren. Tømmeren kommer til at vinde. Ja, den ser jeg. Joe, stor røv. Så ser vi Joe med en stor røv. Desværre skadet. Kalund. K-spilleren. Røg. Røg. Bushito. Bush. Nå, jeg glemte at tælle. Ja, også mig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det vil sige, at vi ligger os op på en del førsteplads. Nej, det gør vi ikke. Andenplads. En del andenplads, for at vide. Ja, det er også okay, synes jeg. Umiddelbart rigtig, rigtig fint. Hvis vi lige har fået Thyssen med, så... Ja, hvis Fred nu vidste, hvem Jesper Thyssen var, så var det nok gået. Jeg føler, der skal mere hjælp der. Men, Tak fordi I så med.